Europa kann ich jetzt zur Ruhe kommen, bevor die jüdische Frage ausgeräumt ist. Die Welt hat Siedlungsraum genügend. Es muss aber endgültig mit der Meinung gebrochen werden, als sei das jüdische Volk vom lieben Gott eben dazu bestimmt, in einem gewissen Prozentsatz Nutznießer am Körper und an der produktiven Arbeit anderer Völker zu sein. Das Judentum wird sich genauso einer soliden, aufbauenden Tätigkeit anpassen müssen, wie es andere Völker auch tun. Oder es wird früher oder später einer Krise von unvorstellbarem Ausmaß erliegen. Wenn es dem internationalen Finanzjudentum in und außerhalb Europas gelingen sollte, die Völker noch einmal in einen Weltkrieg zu stürzen, dann wird das Ergebnis nicht der Sieg des Judentums sein, sondern die Vernichtung der jüdischen Rasse in Europa. Kære dagbog, i dag har været en forfærdelig dag. De kaldte det krystalnatten. Hele natten har jeg kun hørt lyden af knust glas. En masse flygtede. Nogle flygtede til Danmark. Nogle flygtede til Frankrig. De vil tage chancen. Der er alt for mange, der ikke vil have os her. Og det Tyskland fortæller borgerne, at vi er urene, uærlige, og vi vil slå Tyskland i ryggen. Det er en vigtig del af deres propaganda. Men sådan er vi ikke. Vi kender godt til loyalitet. Vi er kloge. Vi er akkurat ligesom dem. Men de vil ikke høre på os. Hjælp mig. Nazisterne stormede byen i dag. Sparkede dørene op. Og jeg husker tydeligt små skrig, da en af dem kom over imod mig og min lillebror og førte os med udenfor. Gaden var fyldt med mennesker. Jeg nåede akkurat lige at se naboen i forbifarten og nabodrengen, som lå i sneen. Han havde forsøgt at flygte. Han havde overfaldet en af soldaterne. Og bang, så lå han bare der, og jorden blev helt rød. Mor, jeg savner dig, og det gør lillebror også. Og far. Men ved du sammen med far nu? Og jeg lover, at jeg skal nok passe godt på lillebror. Det var sådan, at der døde 330.000 jøder i Tyskland under 2. verdenskrig. Og op til på verdensplan døde der nok 7 millioner jøder under krigen. Krystalnatten var natten mellem den 9. november og 10. november. Det var tyske borgere, der gik ud i natten og smadrede alle glas og ruder. Det var Hitler, der havde overbevist dem om, at jøderne var nogle urene og forkerte. Og tyskerne gjorde det for at vise ham respekt og vise, at de var med ham. Den nazistiske rangliste lå sådan, at det var den ariske race, der lå øverst. Det var blå øjne og lyst hår. Så var det det germanske folk, som var danskere, nordmænd og hollændere. Så var det de ikke-germanske folk, og til sidst kom jøderne og sigøjnerne. Det var sådan, at allerede før krigen satte tyskerne jøderne i et dårligt lys. De tog statsborgerskabet fra dem. Jøderne blev chikaneret og diskrimineret. Tyskerne så helst og jøderne ude af byen. Men problemet var ikke at få dem ud af byen. Problemet var, at de ville ikke komme ind i nye byer og lande. Den første koncentrationslejr blev oprettet i december måned 1941. Den hed Kolmhof. Og så kom Auschwitz i efteråret 1942. I Auschwitz blev der over 1 million likvideret. Auschwitz var en koncentrationslejr og en udryddelseslejr. In the official report, the Buchenwald camp is termed an extermination factory. The means of extermination? Starvation complicated by hard work, abuse, beatings, and tortures, incredibly crowded sleeping conditions, and sicknesses of all types. By these means, the report continues, many tens of thousands of the best leadership personnel of Europe have been exterminated. Bodies stacked one upon the other were found outside the crematory. The Nazis maintained a building at the camp for medical experiments and vivisection. Kære dagbog, min lillebror er så sulten, og det er også. Jeg viser ham det bare ikke. Vi er i den her lejr. De kalder den arbejdslejr, men vi ved godt alle sammen, hvad det ender med. Vi er så bange. Vi hoster alle sammen. Nogle hoster blod. Lad vi bare godt væk. Og lillebror skal med. Vi vil ikke arbejde mere. Det er så hårdt, vi får ikke nok mad. Vi ligner alle sammen skeletter. Har lugter dårligt. Lidt sødt. Mor, vi har ikke lyst til at være os mere. Men du vil godt hjælpe os. Kom og redde os. Og hvis vi ikke gør, som de siger, så bliver vi skudt. Ellers så får vi et bad.
gasblad. Jeg overhørte 2 soldater snakke om det. Jeg har ikke fortalt nogen om det. Jeg håber bare, at alt snart bliver bedre. Det var sådan, at leverforholdene var rigtig ringe i de her koncentrationslejre. Der var mange sygdomme, der florerede, og tuberkulose var en af dem. Den var meget kendt. De boede i barakker og sov. Det var køjesenge, og de sad tæt på hinanden, så man kunne have mange jøder på ophold på meget lidt plads. Det var de her barakker. De var rigtig dårligt isoleret, og der trak rigtig meget. Deres mad var også rigtig ringe. De fik ofte grød, suppe og gammelt brød. Deres vand var beskidt og grumset, og det var overhovedet ikke sundt. Forholdene var altså næsten ikke menneskelige. Men helvede var der ikke endnu. Det var gaskammer, rullende gaskammer. De blev indført i Rusland og i Polen, men også som faste indlæg, som var skjult som badeanlæg. SS, Statssikkerhed, var godt klar over, at det de gjorde var ulovligt. Og deres handlinger blev holdt yderst hemmelige. Og officielt blev bare koncentrationslejrene kaldt arbejdslejre. It states that 1,000 boys under 14 years of age are included among the 20,000 still alive at the camp, that the survivors are males only, and that the recent death rate was about 200 a day. I slutningen af 1942 var 3/4 af jøderne i Polen udryddet, og derefter fortsatte man i Tyskland. Kære dagbog, jeg er så hunderad. Når jeg kigger på mig selv i mit spejlbillede, er det som at se et skelet. Jeg er lige bleg. Vi er alle bange. Vi er så tynde. Her har jeg gemt mig. De vil her skal fjerne nogle døde kroppe. Det er så ulækkert. Kroppen er stadig varme. Det giver mig kvalme bare at tænke på det. Mit hoved dunker, mine lunger skriger. Solen skær i mig. Ligesom vinden. Barakken, det er for dårligt, har for kold. Alt er bare flået væk, som Noras hvide due. Håbet er væk. Væk ligesom lillebror, mor og far. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre.